Folk, det skændes, de diskuterer, de er uenige, de kan slet ikke blive enige. Er det Jenny, eller er det Laurel? Laurel. Jeg ved ikke, hvad du hører, men jeg kan løse det på 34 sekunder. For tager du det samme stykke, markerer det, laver volumen lidt højere og tonen lidt lavere? Laurel. Hører du så det samme? Og hvad nu, hvis vi tager det samme stykke, tager tonen endnu lavere, skruer bassen endnu mere op og afspiller det igen? Laurel. Hørte du det samme? Eller hørte du bare ikke godt nok efter? Hvad hvis vi tager det samme stykke igen, gør tonen endnu dybere og skruer nu helt op for volumen? Hvad hører du så? Laversen. Men, måske er det slet ikke Jenny Laurel, måske er det Dreni Laversen.